Hej og velkommen til en ny dag. I dag er det lørdag den 8. april, og vi skal hjem i dag, så det skal nok blive dejligt. Så nu er vi bare lige ved at skal pakke sammen og gå rent og sådan noget, og så skal vi tage afsted, så det skal nok blive fedt. Så velkommen til. Så er der ved at blive pakket og gjort rent og sådan noget, så nu var det nok ikke super lang tid, før vi skal tage hjem. Det bliver dejligt at komme hjem, så det skal nok blive dejligt. Og så bliver det den allersidste lange køretur i den her bil her, fordi på mandag skal mor have en ny bil, eller vi skal have en ny bil. Sådan en rød Suzuki et eller andet med soltag og sådan en skærm der ved rettet, og sådan, der er sådan en skærm, så det skal nok blive mega spændende. Så har vi fået pakket det sidste ned, og næsten alle tingene de er blevet brugt ned i bilen, så nu, og jeg har fået jagt på nu, og jeg har nødt til at drone og sådan noget, så nu skal vi faktisk bare til at sige farvel til lejligheden, og så til at så imod Frederikshavn, så det skal nok blive godt. Så klokken den er sådan 11:30 eller sådan noget, så vi ses lejlighed. Det var nu hyggeligt, så jeg tænker ikke, at jeg filmer bilturen, fordi den er ret kedelig. Så vi ses, når vi er kommet til Frederikshavn. Og så lige inden vi går videre med den her vlog her, så vil jeg lige sige tusind tak til dig, City Life Network, for at have subscriber til min YouTube-kanal. Det betyder rigtig meget for mig. Så hvis du også gerne vil poppe op på skærmen ligesom den her person, så det eneste, du skal gøre, det er at gøre den røde subscribe-knap grå og tryk på den lille ringeklokke, fordi så får du notifikationer hver gang, at jeg uploader en ny video, og så vil det gøre mig rigtig glad. Så tusind tak på forhånd, og fortsæt god vlog. Så er jeg langt om længe kommet hjem i min egen lejlighed her i Frederikshavn, så det var mega fedt. Det er lidt tid siden nu, klokken 18-19 om aftenen, men det, der vi kom hjem, der kørte vi lige min lillebror hjem først, og så kørte vi hjem i min lejlighed, og så læssede vi mig af, og så pakkede vi alle mine ting ud, og så kørte jeg ind til Rikke, og så gav jeg hende de gaver, jeg havde købt til hende, altså sådan en kæmpe bamsepude, og så nogle perler af noget af en art, og så sådan en Minnie Mouse tøjfigur, og så købte jeg en Mickey Mouse tøjfigur til mig selv, fordi så kunne jeg have den med Mickey Mouse, og hun har den med Minnie Mouse. Så er det sådan, vi har noget fra hinanden og sådan noget. Sådan noget kærlighedshalløj, sådan der minder os om hinanden og sådan noget, alt sådan noget. Så det er rigtig fedt. Og ja, yeah, nu ved jeg godt, det her det ikke er min slangekanal, men Silke, hun har fået smidt sit ham, imens jeg har været væk, kan I se. Lige nu ligger det sådan her. Det er mega fedt. Og Silke, hun ligger lige her og laver ballade og bare hygger sig. Så det er mega fedt, så det er nu mega dejligt at være kommet hjem igen. Så er det lidt tid siden, og jeg er bare, ja, slappet af. Jeg har fået hygget ind ved Rikke og sådan noget. Jeg fik jo givet hende de der gaver der. Den der store bamse, som jeg købte i Fætter BR, og så sådan nogle perler, vandperler noget, som jeg købte på Den Blå Planet. Og så købte jeg sådan en Minnie Mouse bamse, og så købte jeg en Mickey Mouse bamse, altså sådan en her, og så også bare sådan en mini, hvor et Minis kjole, den er lyserød. Man kunne både købe sådan der Mickey Mouse, han var rød, og Minnie Mouse var rød, men jeg valgte at købe Mickey Mouse i rød, selvfølgelig fordi det er min yndlingsfarve. Og så Minnie Mouse i lyserød, fordi ja, det nærmer sig hen imod lilla. Og det gjorde jeg simpelthen, fordi ja, jeg tænkte, det kunne være sjovt at købe en Minnie Mouse bamse og en Mickey Mouse, fordi så kunne Rikke få Minnie Mouse bamsen, og så kunne jeg beholde den her Mickey Mouse, som vi har sådan, vi har noget for hende, som der minder os om hinanden, sådan noget kærlighedstingling noget, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så det er nu hyggeligt nok. Og så i Den Blå Planet, der fik jeg jo købt sådan en bog her om slanger, kan I se her. Der er både kvælerslanger og giftslanger og sådan lidt at være. Så det er nu mega spændende. Ikke at jeg lærer ikke så meget af den bog, for det meste, der står i den bog, det ved jeg allerede. Men det var nu meget sjovt, den lige var på Den Blå Planet, så det kunne jeg ikke lige lade være med at købe. Den kostede kun 99 kroner, så ja. Så ja, ja. Og så har jeg lige fået pakket mine opladere ud til mit ur og til min telefon, kan I se her. De ligger lige her. De mangler bare lige at blive sat op eller sat til. Og så har jeg lige haft min Dymo fremme, fordi så har jeg altså lige lavet sådan en Dymo, hvor jeg har skrevet hukommelseskort og så sat det på. Og så har jeg klistret det på den der, på den her lille task her, som mine, alle mine SD-kort, de er i, kan I se her. Den her lige her, der er både micro SD-kort og de der store SD-kort til kamera. Og det har jeg simpelthen gjort, fordi så er det nemmere for mig at vide, hvor, hvad vej jeg skal vende den her, som kortene de ryger ud, hver, når jeg åbner den. Så kan jeg se det sådan her. Hovedet, den skal vende, som jeg kan læse det her, som jeg har skrevet. Hvis den vender den her vej, så vender den på hovedet, så ryger alt ud, så den skal vende sådan her, når jeg skal åbne den. Så yes. Så det burde være nemt
nok at finde ud af at huske og sådan noget, så ja. Yeah. Men nu klokken 22:26 om aftenen, som 4 minutter, så er klokken 10:30 om aftenen. Og jeg er kommet hjem i min egen lejlighed, det ved I godt, så det er rigtig dejligt. Og det var den allersidste tur i vores store bil, fordi fra på mandag, så skal mor købe ny bil. Eller hun har købt den, hun skal ned til Suzuki på mandag og så hente den. Det er en Suzuki et eller andet, og så er den selvfølgelig i farven rød, og så har den sådan en stor touchskærm der ved siden af rattet, som hvor man kan høre musik, og der er bakkamera i bilen og alt muligt. Og så har min mor købt den model med soltag, så der er simpelthen et soltag i bilen, så det er mega fedt, og så lædersæder, så vidt jeg husker. Så det er mega fedt, og så er selvfølgelig rød, så det er mega dejligt og mega fedt endelig at have en rød bil, så det er mega fedt. Og når jo og så her i om søndagen, der kom påske han jo forbi, eller mor og mormor kom forbi, og så, ja, de havde jo begge to et påskeæg med, og jeg fik spist en del af det slik, og det resten af det slik, jeg ikke fik spist, det pakkede mor ned i en pose, plastikpose, så det har jeg hernede i den her pose her. Så det er da mega fedt, så nu har jeg en masse slik og chips, så det er mega fedt. Og når jo, så der jeg var inde og hygge med Rikke, og bare hygge, fordi det var langt siden jeg har set hende og sådan noget, så fik jeg smagt æblejuice med vodka for første gang, og det smagte faktisk godt. Så nu kan jeg både lide cocktails, Sex on the Beach og vodka blandet op med æblejuice. Og så kan jeg helt sikkert også godt lide det med alt andet blandet op som iste og sådan noget. Så det er da mega fedt. Så nu er der tre slags drinks, jeg godt kan lide. Og jeg har fundet ud af, at jeg godt kan lide vodka. Så det er da mega fedt. Så yay. Nå men, jeg vil til at slutte den her vlog af. Så virkelig mange gange tusind tak, fordi at I har set med i de her rejsevlogs til København. Det er været blevet til 8-9 vlogs eller sådan noget. 7-8 vlogs eller sådan noget. Men håber, at I nyder at se med i alle de her københavnervlogs, og jeg nød i hvert fald at lave dem, så det var mega hyggeligt. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her vlog her og alle de andre københavnervlogs, så må du endelig give et kæmpe stort like og subscribe til min YouTube kanal og skrive en kommentar. Skriv hvor I har været på påskeferie hen eller sådan. Det kunne være hyggeligt at læse og skrive sammen med jer og sådan noget. Men ellers så må I bare have det rigtig godt, indtil vi ses i min næste video. Men indtil da, så hej hej!